En hilsen fra min... Ja, og der er mange hilsner fra alle børnene. Tessa og Emil og Tina, Karsten og John og Pia og Line og Jonas. Ja, tak. Kan du have? Ja. Ja. Jamen, hvad? Har du bestemt, du skal have noget godt at spise i aften? Papa? Skal du have noget godt at spise i aften? Skal du have en god middag? Ja, tak. Ja, tak skal du have. Ja. Det er godt. Ja. Så. Det er rigtig godt at høre din stemme, mor. Det skulle jeg lige til at sige med dig også. Det var godt. Tusind tak, fordi du kaldte op. Jamen, det er sådan lidt, lille mor. Det var dejligt at høre dig. Nå, det er mere, end du ved. Ja, selvfølgelig. Altid, lille ven. Ja, men det er godt. Og så er du blevet passet af Chris og Michelle. Ja. Ja, det er rigtig godt. Ja. Ja, hvad er klokken hos jer nu? Den er... Lad mig se. Nej. Hvor er klokken? Den er 9:30. Er den 9:30? Ja, 9:30. Jeg var den hos dig. Hos os er den 5:30. Hvor er den? Den er 5:30 og 5:30. 5:30 i Danmark. Åh. 5:30, altså 5:30. 5:30 i Danmark. 12:30? Ja. Oh. Ja. In the evening? Yes, it is evening. Oh, så det er sent derhjemme. Ja, vi skal snart have aftensmad. Ja. Ja, har du fået morgenmad? Ja. Nå, det var godt. Det har jeg. Ja, det er rigtig godt. Ja. Det vil have været dejligt at se dig her. Ja. Jeg håber, jeg vi ser dig igen soon. Ja, vi bliver nødt til at komme over til dig. Det vil være godt. Ja. Ikke også, lille mor? Ja. Ja. Det var det. Det var nok flot, at jeg kunne komme til at tale med dig. Papa? Jeg er rigtig glad for at tale med dig. Jeg er også glad for at tale med dig. Ja. Det var lige en fødselsdagsgave af mig. Ja, det kan du tro. Ja. Ja. Men vi må jo tale om, så vi kan komme over og besøge dig. Ja, det vil være godt. Ja, det skal vi. Ikke også? Måske kan det meget ske jo, at vi ses igen. Jeg håber. Skal vi? Jamen, det skal vi. Ja. Det kan du tro, vi skal. Det vil være godt. Ja, bestemt. Og Chris har det rigtig godt. Ja, tak. Og Ja, det er dejligt. det var det. Det er godt at høre din stemme. Ja, også her. Jeg er så glad for at høre din stemme, lille mor. Det kan du tro. Ja. Ja. Jeg skulle også hilse. Jeg skal hilse mange gange også fra Erik. Ja, tak. Hils igen. Ja. Okay. Kan du passe godt på dig selv? Hov. Ja. Kan du passe godt på dig selv? Ja, tak. Det skal jeg. Og du passer godt på dig selv også, og tusind tak, fordi du kaldte mig op. Ja, vil du komme? Det er jo vidunderligt at høre din I love stemme. you.
I love you too. I love you. Og Tak, min mor. Ha' det rigtig godt. En rigtig god dag. ja, tak. Du har det godt også. Okay? Tak, lille ven. Tusind, Tak skal du have. tusind tak, fordi du kaldte mig op. Ja, det kan du tro med glæde. Det var dejligt at få talt med dig. Ha' det rigtig godt, okay? Ja. Til jer. I lige måde, min mor. Ja, okay. Ja. Bye bye, lille ven. Farvel så længe. Farvel. Ha' det godt. Bye bye. Bye bye, du. Bye bye. Bye. Love you. I love you. Bye. Bye bye. Bye. Hej, lille ven.